budget. Velkommen til Movie TV, og velkommen til gallepremieren på Hotcha for Pjort. Vi garanterer, at det bliver en fest. Det er jo en klassisk børnebog, og det er jo en klassisk film, den originale også. Ja. Har du noget som helst forhold til det, eller læst den, set originalen? Ja, jeg tror, det var den første bog, jeg læste selv. Okay. Altså helt selv. Ja. Og jeg så filmen som lille, ja. og jeg kan også huske, at jeg så et tv-program om filmen, om hvordan de lavede filmen. Ja. Det der med, at de havde flyvende tæpper, og det var det første gang, jeg så et program om, hvordan man lavede film. Ah. Og jeg kan huske, at jeg var så optaget af det. Ja. Og jeg var fuldstændig sikker på, at det der, det ville jeg også. Så det er måske ikke helt overdrevet at sige, at Hotcha for Pjort måske er en af grundene til, at vi er så heldige at have dig nu i den danske filmbranche. Ja, ja, og i hvert fald her. Ja, ja. Altså, det er helt klart. Det var virkelig med til at inspirere mig til at ville være skuespiller selv. Ja, ja. Og jeg vil selvfølgelig gerne spille Hotcha, men det var jeg jo for lille til. Men nu er jeg jo så 43, så nu er jeg gammel nok til at spille Hotcha. Jeg skulle lige til at spørge, er det sådan svært at leve sig ind i sådan en 12-årig dreng der, som er stemmen? Nej, det er jo tegnefilm. Ja, ja. Så det er det ikke. Nej. Jeg kan sige, det ville jo aldrig have gået, hvis det var rigtigt. Hvad kan man sige, live-action-film, så var det ikke sket. Så det er jo ikke svært at leve sig ind i et menneske, som gerne vil ud og rejse og se verden. Nej, nej. Opleve noget. Ja. Jeg vil ikke være skrædder. Jeg vil se verden. Det er jo grundlæggende en skidegod historie. Det er en klassiker i Danmark. Af en eller anden grund, så lykkes det Lund Kirkegaard at fortælle en historie med nogle figurer, som er sindssygt underholdende, anderledes, aparte, anarkistiske og først og fremmest skidesjove. Ja. Og så er det en spændende historie. Vi kan sige en ret klassisk historie, en dreng på et tæppe. Men det er lige så meget, synes jeg, figurerne, som er fantastiske. Det handler om den der frihedstrang og den der længsel, alle mennesker har, og børn jo i særdeleshed om at finde frem til, hvem er jeg? Ja. Hvad er det, der er mine kvaliteter? Hvor kan jeg flyve, når jeg flyver? Ja. Og hvordan kan jeg gøre det? Ja. Det var meget sjovt, det var sådan en lille Angels and Demons reunion. Nå, ja, men, ja. Det er rigtigt. Ja. I lidt hyggeligere rammer. Det må altså, man sige, ja. Ja. Hallo. Can you get anything? No. The walls are lead lined. There's no signal. Gendarmeria Vaticana. Jeg synes faktisk, det var en fed film, og I begge var fede. Især du var pisse sej som bad guy. Har du nogen særlige minder sådan om Hotcha for Pjort? Altså? Ja, filmen var ikke så god, husker jeg. Men hvad hedder det? Det er kun godt, så kan man jo lave en bedre udgave. Jeg virkelig glæder mig til den her. Ja, ja. Rigtig meget. Jeg har jo jeg har læst den for rigtig mange gange for mine børn, så det er jo en fornøjelse. Men hvem har ikke det? Nej, det er lige præcis det. Det er jo en klassiker, men hvad er det, der gør, at du så får lyst til at læse den op igen og igen for dine børn? Hvad er det, der gør den så stærk? Ulund er jo bare altså man sidder og fniser sig selv som voksen, så det er en fornøjelse. Så spørger de, hvorfor griner du, far? Det kan man ikke forklare dem altid. Nej. Men det er en fed historie. Den handler også om familie, den handler om venskab og kærlighed. Og det er en meget, meget vigtig historie at fortælle, og blive ved med at fortælle. Og især at fortælle børn. Ja. Kan du sangen også for filmen? Det er jo en klassiker. Om jeg kan. Ja. Synge den. Ja, ja, præcis. Hotcha for Pjort, Hotcha for Pjort, han flyver længere, længere bort. På sin fantastiske flyvefærd, Hotcha kan ikke lade være. Sebastian, lad mig høre, fordi det er jo fantastisk, at din evergreen-sang får lov til at få nyt liv igen i den her tegnefilmsudgave, Hotcha for Pjort. Altså, glæder du dig til at høre den igen i nye rammer? Ja, altså, jeg har jo ikke set filmen, så jeg er jo selvfølgelig meget spændt på, hvordan den indgår. Ja. Men jeg går ud fra, at den bare kommer en enkelt gang. Jeg så den faktisk i går, og den kommer, jeg tror, det er tre gange. Nå, det er glimrende. Ja. Flere gange. Jo flere gange, jo bedre, ikke? Nej, men jeg tror, det er ret sjældent, hvis så overhovedet nogensinde, at en titelsang til en film også bliver brugt senere i en anden film som titelsang. Men altså, det er jo fedt. Jeg er spændt på, hvad de har fået ud af det her. Det ser jo meget godt ud på. Ja, helt sikkert. På tegningerne, ikke? Ja, ja. Men hvad var noget af din inspiration bag den her sang? Altså, både sådan musikalsk med de her orianske toner og teksten selvfølgelig i sin tid. Troen kan hæve dig højt fra denne jord. Nej, altså det er jo meget, meget, meget mærkeligt, fordi da jeg fik opgaven med at lave Hotcha for Pjort musikken og en titelsang i 1984, der var jeg i virkeligheden på skiferie. Okay. og så blev jeg syg. Nå. Og så blev jeg lagt ind i sådan en snehytte. Okay. Og skulle ligge der i en uge nærmest, ikke? Og ja.
Og det var der, jeg skrev titelsangen. Okay. Så det var meget langt fra Østens varme. Ja, okay. Det er ligesom derhjemme. Bonejakker. Hvis du nu havde sådan et tæppe der i virkelighedens verden, ja. Nu der har vi også hen, der står herovre. Ja, jeg har lige været ude at flyve. Ja. Hvor vil du så flyve hen? Her du. Der vil ikke være nogen ende på lyksaligheden. Og hvis jeg også havde, hvad hedder han, sultanens penge, så var det jo bare sted derudad, du. Ja, lige præcis. Og tænk altså at komme frem og lige rulle det sammen ind i inderlommen. Det er jo super smart. Det er simpelthen så smart. Jeg tror, jeg vil bare starte med at flyve rundt hjemme i min gård. Og lige øve mig lidt. Okay. Lige blære sig over for nabolaget. Ja, men jeg skulle lige øve mig, tror jeg. Ja, okay. Ja. Hvad nu, hvis der sådan var sådan et flyvende tæppe der sådan i virkelighedens verden? Det er super corny at spørge, men hvor vil du så flyve hen? Spørger du alle de voksne om det? Ja, det gør jeg. Ja, ja. Jamen, så, vil, okay. Så vil jeg flyve... Jeg sgu ikke, så vil jeg... Det ved jeg sgu ikke. Så vil jeg flyve lidt... Altså, det bliver fantastisk at have et flyvende tæppe. Det tænker jeg meget om. Som barn var det fuldstændig magisk. Ja. I øvrigt nu snakker om den gamle film. Selvom den der... Det ser virkelig skidt ud på den gamle film, ikke? Ja. Man kan næsten se blue screen. Ja. Men ved det, selv der derude var den, fordi man synes, det var så magisk, at man ville flyve til ham. Jeg ved ikke, hvor jeg ville flyve hen lige måske. Måske lige filse og købe mælk og sådan nogle ting.